Men først så mærker jeg, hvilket humør jeg er i. Og bagefter det, så finder jeg så de farver, jeg har lyst til at male med. Hvis jeg er glad, så er det lyse farver og meget rød, og hvis jeg er ked af det, så er det meget sort og blå. Og så maler jeg, altså jeg har et billede derhjemme, jeg har malet til min mor, min fødselsdag, med sådan en masse hjerter i alle mulige farver, som bare bliver ved med at male oven i hinanden, og til sidst der kunne man ikke se, at det var hjerter mere, det var bare en hel masse farver, der lå oven i hinanden. Den er mega flot. Og ellers så synes jeg bare, når man bare lader tankerne blive væk, og så bare sidder og fokuserer sammen. Jeg kan huske, at min morfar de blev skilt lige efter det, der havde jeg havde billedkunst på skolen. Og før det, der meldte jeg altid med sådan lyse farver. Sådan, man kan se, lige der hvor de blev skilt, lige der begyndte jeg at male med meget mørkere farver, blå og sort og sådan noget. Og det, jeg tror det er derfor, at det sådan stammer. Jeg bare, når jeg var ked af det, så begyndte jeg bare at male, så ja, man kan udtrykke sin følelse normalt. Så altså, det er en anden måde at komme ud med sin følelse på, synes jeg. Altså, man kan mærke, altså, når man går fra noget, så går man ikke halvt fra det, så er man næsten helt færdig. Sådan. Altså, når man sidder oppe i folkeskolen, så kan jeg huske, så når man sad og tegnede, så følte man sig lidt i fred for alt det svære og sådan noget, der var der. Sådan har jeg det lidt. Jeg sidder tit og tegner sådan. Ja, jeg tænker, der sådan alle mulige ting, sådan, hvordan det skal se ud, og hvor godt det nu bliver. Man ligesom prøver at lave et billede ind i hovedet om, hvordan det ser ud, når det er færdigt. Det er ligesom for eksempel med rap. Man ved for eksempel, hvis man ved, hvad den skal handle om, så ved du ikke endnu, hvad der skal rappes, selvom du ved, hvad det skal handle om. Ja, jeg kan bedst lide, altså man har en forventning, det skulle nogenlunde til sådan her ud, og så må det gerne nå at lave sig lidt om og sådan noget. Jo, for eksempel, der i går, hvor mig og Mikkel ville male på hinanden, og det der sådan, der skulle lige have en break, og sådan, og så har man sådan sjovt, og så man sådan klar til at gå i gang igen, så sådan lige kom ud med alt det der mærkeligt noget, så har man lidt grineren. Det er meget rart. Ja, fordi at for eksempel, hvis noget det var med rap, så kunne jeg altid bare sige til personen, at det var bare for sjov jo. Selvom man lige har svinet personen til, og man egentlig mener det, men de siger det med alt det, man gerne vil sige, og så kan man bare sige, at det er bare rap. Det mener det jo ikke, det er bare noget jeg fandt på. Ja, man kan godt gemme sig lidt om bagved den, kan man sige, sådan. Man kan altid give kunsten skylden, kan man sige. Sådan. Det var ikke mig, det var bare det, der lige faldt mig ind. Jeg kan godt lide at tegne, når jeg keder mig. Så tegner jeg altid. Det bliver man glad af, når man tegner også. Så det er spændende at tegne. Det er hyggeligt. Ja, de farver jeg bedst kan lide, bruger jeg meget. For eksempel pink og lilla kan jeg rigtig godt lide. For alting, når man tegner. Tænker man kun på at tegne. Nogle gange så tegner jeg efter mange ting, andre gange så tegner jeg bare. Jeg skriver tit en historie på min computer. Nogle gange så kommer min følelse selv i min historie, men det er ikke mig, den handler om, men det kommer med alligevel. Ligesom det er mig, der fortæller det.